Josefine Valvik, det var din debut i dag på det her ligahold i pokalturneringen. 4-1 vinder vi her i Aarhus. Hvordan var hele den her oplevelse? Det var en meget speciel oplevelse for mig. Jeg har kæmpet og trænet rigtig meget for, at jeg fik lov til at få en debut. Og jeg ville selvfølgelig gerne have scoret et mål, men jeg lavede en fin assist. Ja, det at træne med holdet, det er en ting, men det at spille kamp, hvordan var det egentlig? Jeg forestiller mig, der var nogle ekstra nerver måske? Ja, jeg var meget nervøs, men jeg tænkte bare på, at jeg skulle spille en helt normal fodboldkamp, ligesom jeg gør på U18. Så. Og da du endelig kom på banen, hvordan var det så at træde ind over, så vidt, at det er altså de bedste i klubben, vi spiller med nu? Det var fedt. Jeg har glædet mig rigtig meget, og jeg havde håbet på, at jeg snart ville få chancen for at spille med kvinderne igen. Og det her, det giver vel bare mere blod på tanden, kunne jeg forestille mig? Ja, det gør det. Tillykke med sejren. Tak.